Hej og velkommen til Miliko. Jeg er i gang med en Pokémon Emerald Randomizer Nuzlocke. Og det er computer herovre. Ja, på computeren. Og jeg downloadede det her ROM ind på Coolrom, hvis I vil downloade det. Og jeg vil måske lave et tutorial om, hvordan man bruger det der randomizer. Ting. Nå, du kan også bare gå til min kanal eller noget. Ja, eller gå ind til Resumans kanal. Han har allerede lavet en. Ratifus. Eller Ratifus. Og vi har også Resumans-Ratifus som medkommentator her. Sup, bros. Og og jeg har et speed up button, det synes jeg er virkelig dejligt, fordi så behøver jeg ikke helt sådan tale. Så der er lige option fast. Time. Og hun taler meget, hende der med, synes jeg. Hun taler som et vandfald. Ligesom dig. Det var lidt kæft. Hi, there's scary Pokemon outside. I can hear that cry or something. Help me. Come on, mand. Det er en 6 sekund. Ratifus. Hvilken en skal jeg tage? Skal jeg tage en Golden? Nej. Nidorina? Den tredje. Ja. En Hitmonchan. Fuck, hvor sejt. Rasmus, hold din kæft. Hold din kæft. Karate chop. Du wanna kill motherfucker. Altså, det er en Nuzlocke, så skal jeg jo nickname den, så Ralla, hvad skal vi nickname den? One hit KO. Vi kalder den for... Nej, jeg ved Lille John. Vi kalder den for LCO. Hvorfor? Left cow over. Det var aldrig noget at finde på. Okay, så går vi ud. Og vores Nuzlocke er ikke startet nu, fordi vi skal først have vores Pokédex og Pokéball, før de starter. En Ditto. Sejt. Karate chop. Du motherfucker. Okay. Giver dig lige en lektion, ikke med? What? En Dugong. Ha, motherfucker. Karate chop, motherfucker. Level 6. Level 7. Hidden power. Det var da fint. Så blev LCD, eller hvad den nu hedder. LCO. Lige level 7, det var da godt nok. Og så skal vi bare hjem. Og så er vores Nuzlocke begyndt. Nu er vores Nuzlocke officielt begyndt, Raller. Skal du have fanget sin Pokémon? Jeg gider ikke dig, mor. Skrid med dig. En Ludicolo. Pis. Så dræbte jeg lige min Ludicolo. Ditto. Hævn. Bitch. Og skal jeg op og hele. Og så, der er ikke så mange, der gør, men jeg går altid herop og fanger en ny Pokémon. En Tentacruel. Prøv at bruge hende en pause, hun skal ikke dræbe den. Yes. Oh shit, det er poison powder. Jeg hader den der. Og så Pokéball. Nej, pis. Okay, jeg prøver at bruge hidden power en gang til. Nederen. Nej. Jeg må ikke dø. Okay, jeg håber, jeg har den. 3 HP. Godt nok, det var tæt på, mand. Den holder et ice, lad os se hvilket. Ej, jeg gider ikke dig igen, du.
Change type of foes. Item Lucky Punch. Hvad gør det, man? Lad os tage det og se. Lucky Punch. Hold item that raises chances critical hit rate. What the fuck? Hvor fuck skulle den have den? Lol. Okay, så går vi ud til rulle 102. Ja, godt for dig. En Crawdon. Fedt. Nej! Jeg hader synes den her. Togetic. Dø. Dø, bitch. Hun læser level 9. Fedt. Okay, lad os se, hvad Pokémon du har. En Relicanth. Sejt nok. Ha. Bitch. Level 9, mand. Shit. Den har ikke set komme. Så får jeg bare Hidden Power. Det er nok lige det eneste, vi kan at bruge Hidden Power, selvom det ikke er særlig effektivt. Okay. Okay, fint. Okay, jeg skal nok lige hen og heal. Det havde jeg ikke lige regnet med, at han ville have en Duskull. I det mindste har han ikke en Dust noget. Eller en Pokémon, der kan bruge Substitute. Nej, jeg ved ikke et kram. Hello, swine. Væk. Smut. Delay. I'm not very tall, so I sink right into the tall grass. Au, for helvede klam. Man. Yes, I'm a trainer, bitch. Sharpedo. Hidden Power. Motherfucker. 150 XP, det er ikke dårligt. Ikke en Dusclops, mand. En Dusclops. Og hvorfor har alle her bare Ghost types? Jeg hader det. Lige nu der havde jeg bare Ghost types, specielt fordi jeg har en Fighting type. Okay, så er den sidste træner. En Karto. Og bare Hidden Power. Shit. Hidden Power. Og der plejer så at være et... shit, det var ikke så klogt. Okay. Lige meget. Nå, men jeg plejer da ikke at være helt nice med hende. Jo, nej, jeg plejer at være et ice. Potion. Fedt nok. Og så er vi i Petalburg City. Og så er vi allerede kommet til Petalburg City, og det betyder en helt ny rute til at fange på, og ikke andre igen, jeg hader ham. Hej far. Hvordan går det? Skriv noget. Gå lige væk, bror, lige tak. Og vi ved altså godt, hvordan man fanger en Pokémon. Okay, så dem, der ikke har prøvet Pokémon før, her er der lige demonstration, hvordan man prøver Pokémon. What? 0. Lol, hvad sker der? Lol, fail. The heck? Lol, det er på grund af, at jeg har brugt randomizer. Lol, fucking fail. Selvfølgelig er det på grund af, at jeg har brugt randomizer. Det er godt nok en fail, det der. Nå, var du ude at skide? Ja. Nå, Rejsefus, han havde lige en lille diarré i ham. Nej, jeg siger, jeg var ude at skide, Mikkel. Det er det samme. Nej, det er Sundt jo. Okay, rute 104. Det betyder en ny Pokémon. Og en Kesslian. Og den må vi ikke dræbe, den her. De må ikke dræbe den. Yes. No. Pokéball. Yes, Kesslian. Så har vi en anden Pokémon til vores team. Jeg har nok Tavler og en Bacon. Jeg er ligeglad. Okay. Jeg er ligeglad med dine bøs-Pokémon. Skal den ikke hænge med? Nå, fuck. Lige meget. Jeg har også glemt det. Ej, så sætter jeg bare på boksen, du.
Nej, Mikkel, det behøver du ikke. Jo, eller hvis jeg glemte at nickname, så skal jeg sætte den på boks. Det Træk det. nej, det gør jeg bare. Fordi at, så har jeg på noget brugt den Nuzlocke regler. Nej, hold nu kæft. Hold nu kæft. Og så har vi lige namet en, der hedder Dead. En boks, der hedder Dead. Og ja, så har vi kun lidt monteret lidt depressivt. Depri, at jeg glemte at name den mit navn, men jeg tror, at det her, det er enten af part 1. Hej, vi ses i part 2 af min Nuzlocke Randomize Pokémon. Vi ses. Og glem ikke at subscribe til Miliko. Woohoo!